Jamen første spørgsmål er, har du nogensinde haft nogle patienter, som havde dukket sig? Ja. Okay, vil du fortælle noget om det? Men det, altså det har jo en masse, der går i motionscenter, tager, eller masse. Jeg har nogen, der bruger steroider. Ja. Og væksthormoner, hvad de ellers går og tager. Ikke? Og jeg vil sige, når jeg snakker med dem, så fraråder jeg jo ikke, fordi der er jo bivirkninger ved det. Ved at tage, ikke? Og der er også nogen, der har taget det i sportsdopingkontrol. Jo. Og så har jeg en her. Det der hedder, hvad er bloddoping? Hvad er det, man gør? Og hvad er det, der sker i kroppen? Ja, det du gør, det er, at du tapper blodet. Det vil sige, at du tapper de røde blod. Du tapper blodet, det er det, man kalder fuld blod, ikke? Og så centrifugerer du det, det vil sige, så gemmer du de røde blodlegemer. Der hvor det også hedder hæmoglobin. Og det er der, ilten bliver gemt. Når du så sprøjter det ind igen efter noget tid, så får du simpelthen et ilttilskud. Det vil sige, at eksempelvis langrenske løber sygehold og så videre, de får lige pludselig noget ekstra ilt optaget. Det vil sige, at de kan simpelthen yde mere arbejde. Og det er de blod, røde blodlegemer, man tager fra? Ja. Ja. Okay, godt. Det er derfor, Michael Rasmussen havde en blodcentrifuge. Ikke? Det vil sige, at man tager, forstændig, når jeg tager en blodprøve, ikke? Så centrifugerer man, og så bliver delt i serum og i de røde blodlegemer. Ja. Ja. Hvad kan risikoen være, når man har dopet? Altså hvis du nu tager bloddoping for eksempel, det er, at blod bliver tykkere, og dermed får du en øget risiko for, at du bliver små blodpropper. Og det er jo det, der er faren ved det. Ja. Ikke? Fordi selve det at opkoncentrere det, ikke? Det bruger man jo også medicinsk. Ikke? Også. Den anden EPO, som man også, og det er jo igen for at øge iltoptagelsen i blodet. Du øger simpelthen antallet af røde blodlegemer. Ja. Steroiderne og væksthormoner og så videre, at man ellers bruger, det er jo igen, det kan give for eksempel knogleskørhed, du kan bare knogle, ved det, ikke? Det kan give påvirkning af hele hormonsystemet i kroppen. Så der er rigtig mange ting, der kan blive påvirket, og igen, blodpropper. Ikke? Jo, er det egentlig det, der... Det er jo den, er største, det, der kommer... det er den største risiko i hvert fald. Ja. Er det det, der ofte sker? Man, i hvert fald min bloddoping? Jamen, det er jo det, der er nogen, der er døde af, simpelthen. Ja. Og så har jeg lige en sidste et. Tror du, at dem, der doper, de kender bivirkningerne, inden de doper sig? Nogle gør. Altså, man kan sige, at de professionelle sportsfolk, de kender jo fuldstændig konsekvenserne. Ja. Både de positive og de negative, det tror jeg ikke, der er tvivl om. Man kan sige, at mange af dem, der tager doping i fritids, eller hvad hedder det, i motionscentrene, ikke? De er steroider og væksthormoner. Altså, der er virkelig meget, der bliver sprøjtet. De ved ikke alle sammen, hvad det handler om. Nogle gange bliver meget overrasket, når jeg så begynder at fortælle mig, hvad er risikoen, og hvad kan bivirkningerne være på sigt, og så videre. Så der bloddoping, det er jo, hvor du tager blodet ud, og så fryser det ned, når du skal det derfra. Når du så skal bruge det, ikke? Altså, eksempelvis nogle af sygehusene, de får sådan en pose blod aften, inden de skal køre næste op ad bjerget. Er det så deres egen blod? Det er deres egen blod, ja. Okay. Eller det skal være nogen med samme blodtype. Ja. Så de kan også godt... Nu var der Michael Rasmus, han har prøvet på at få sin far til det. Ikke? Mm. Og hvis de har samme blodtype, så kan man godt gøre det. Og så når man steroider, er det så bare... Eller lidt af væksthormoner, er det så noget, de bare får sprøjtet ind? Det sprøjter ind i musklen. Altså, de tager det i lægen, eller hvad? Typisk er lårmuskler, eller ind i mavemuskulaturen. Ikke? Jo. Så de fleste, de tager det her, der kan man det se, at det er let at stikke, ikke? Så det er det, de fleste gør. Så der er rigtig meget skrammel. Jo. Og mange risici ved det, ikke? Altså, jeg har også haft en, der har taget, også i motionscenter, der stikket ud. Han fik simpelthen forstørret hjerte. Okay. Så han opdagede i forbindelse med en operation. Hvad skete der? Skete der noget henvendende med ham efter? Nej, ikke andet, han blev forskrækket, og så holdt han jo op. Ja. Ikke? Og så normaliserede det, ikke? Men han havde jo et kæmpestort hjerte, da de ville bedøve ham. Oh. Så der er altså nogen, og så er der jo mange andre, der er også meget, hvis du snakker doping, ikke stimulanser, ikke narkotika, has for eksempel, ikke? Det er jo også på dopinglisten. Ikke? Er det? Ja. Ja, hvad med alkohol? Er det også det? Nej, det er det vel også. Du må ikke have, du må ikke have promiller i blodet, fordi det kan også godt stimulere nogle ting. Det giver dig så kan man holde mere smerte, og f.eks. måske til boksning eller noget sports. Ja. Men der er jo meget, ikke? Det er meget det medicin, vi bruger til daglig også, der også er på doping. Det skal man lige huske. Ja. Sådan har vi lægen. Astma-medicin for eksempel. Hvis ikke du har astma,
så kan du godt forbedre din lungefunktion ved at tage astma-medicin, ikke? Okay. Så svømning af nogle af de der ting. Kan der så være nogle bivirkninger med Det er jo lidt de samme, ikke også? At hvis du tager medicin, du ikke i virkeligheden har brug for, så øger det. Der er også selv, du har brug for, så er der også en risiko, men lad mig sige, så tager du selvfølgelig, fordi du har en sygdom. Ja. Hjertemedicin. Har brug for det. Ja, har brug for det, ikke? Beta-blocker, som er sådan et hjertemedicin, er jo også et typisk brug. Det giver dig ro, ikke? For eksempel skytte, der har behov for ro. Hvis du tager beta-blocker der, så er dine hænder meget mere i ro. Men okay. Det er også på dopinglisten, men det er der jo nogen, der får på grund af deres hjerte, for eksempel. Okay. Så der er jo meget af det her, man godt må bruge, bare man har et test på det, og har en defineret sygdom. Ja, så til normalt i dagligdagen. Ja, ja.